Velkommen til Tracelink. I denne korte video vil vi fortælle lidt om, hvordan Tracelink i samarbejde med Hatten-gruppen hjælper sine kunder med sporbarhed inden for rammerne af EN 1090. Tracelink er et mobilt IT-system, som hjælper virksomhederne med at holde styr på dokumentationen og derved afhjælper den administrative byrde. Vi gør det inden for rammerne af det, vi kalder de 4 M'er, hvor vi opsamler dokumentation omkring materialer, medarbejdere, materialer og maskiner og metoder, som er indgået i en produktion. Dokumentationen omkring det er med til at afspejle det produkt, der kommer ud i sidste ende. Vi gør det med et simpelt system, som består af en applikation, der kører i en webbrowser på en PC, en app, der er udviklet til en smartphone. Begge dele bruger virksomheden til at tilgå data, som ligger i en database ude på nettet, hvor man opsamler information om produktionen. Og inde i den sidste komponent i systemet er ruller med klistermærker, hvor der er påtrykt QR-koder, som man kan påsætte materialerne og derved markere dem og registrere dem i forhold til den dokumentation, man opsamler. Man kan også, hvis man foretrækker det, vælge at skrive med en tusch på materialerne i stedet for at skrive en eller anden form for nummerkode, som man bruger som identifikation. Det er egentlig op til den enkelte virksomhed. I forhold til EN 1090 og sporbarheden er smedens udfordring at få knyttet materialerne til stålcertifikaterne. Stålværkerne de producerer noget stål og udsteder i samme forbindelse nogle certifikater. Begge dele sender de til deres grossister, og når smeden så bestiller noget stål hos en grossist, får han dels leveret stålet, dels leveret certifikater, typisk i form af en PDF sendt på en e-mail, eventuelt også leveret som et stykke papir. Udfordringen består herefter for smeden i at få arkiveret certifikatet på en sådan måde, at der er en entydig relation mellem materialet og certifikatet. Op til Execution Class 2 inden for rammerne af EN 1090 kan Tracelink nu i samarbejde med Hatten levere en løsning, hvor smedene uden egentlig at foretage sig noget, får den nødvendige relation mellem certifikat og materiale, sådan at man umiddelbart og automatisk lever op til kravene til EN 1090. Måden vi gør det på i samarbejdet mellem Tracelink og Hatten er, at vi i stedet for at lade Hatten sende en PDF med et certifikat, får dem til at sende en elektronisk følgeseddel, som er maskinlæsbar og som kan læses af Tracelink-databasen. Det vil sige, at når en smed bestiller stål hos Hatten og angiver et ordrenummer, så bliver følgesedlen på den pågældende ordre og de pågældende materialer sendt ind i Tracelink-databasen, og inde i Tracelink-databasen, der afkoder vi følgesedlen linje for linje og læser ud, hvilke materialer er blevet købt, hvilke materialer bliver leveret, og i det tilfælde, at der er krav om certifikater, hvilke chargenummer, dermed altså identifikationen af certifikaterne, knytter der sig til hver enkelt materiale. Og det lægger vi ind i databasen automatisk på en sådan måde, at man, så længe man er inden for rammerne af Execution Class 1 og 2, har den nødvendige sporbarhed, uden at foretage sig noget som helst. Her er et eksempel på en følgeseddel, hvor man kan sige, at det vi læser ud inde i Tracelink, det er dels et referencenummer, som er smedens ordrenummer, som han producerer efter. Vi læser, hvilke varenumre, en beskrivelse af, hvad det er, der indgår for den enkelte vare, og også hvilke chargenummer, der knytter sig til. Og det er sådan set al den information, som skal bruges i forhold til Execution Class 1 og 2 opgaver inden for EN 1090, og er tilstrækkeligt til at kunne CE-mærke sine produkter. Har man opgaver inden for Execution Class 3 og 4, så kræves det, at man rent faktisk laver en fysisk opmærkning af sine materialer. Der kan man bruge klistermærker eller tusch efter behov. Det kan vi også sikre ved hjælp af Tracelink-systemet. I den næste lille video, der viser vi, hvordan man rent faktisk bruger Tracelink ved at gennemgå systematikken og funktionaliteterne direkte i systemet.
Tak for opmærksomheden.